Dalex, velkommen tilbage til Foolcraft. Vi bliver nødt til at gøre noget ved de her endermænd, vi har i vores base her. Vi har en enderman spawner, som spawner endermænd, og de falder ned på de der spikes og tager skade. Og nu har så teleporteret de væk, og det skal vi have gjort noget ved, fordi det er lidt et problem. Jeg vil lige vise, at jeg har fjernet alle gulvene herinde. Jeg prøvede at putte glas ind, sådan noget quite clear glass, som man slet ikke kunne se. Og det bryder jeg mig ikke rigtig om, så jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal gøre. Se, her er en af dem igen. Det er lidt et problem, fordi de går og hugger blokkene. De går og hugger blokke. Og jeg kan prøve at vise jer bestemt et slemt sted herude. Hvis vi går herover. Se, det her. Det her, det er Enderman, der har taget de her blokke her efterhånden, som de spawner og falder ned. Og så teleporterer de herop og tager de her blokke, og der mangler også rundt omkring. Det her over, det er fra den eksplosion, vi lavede på et tidspunkt, så det er ikke noget med det at gøre. Men de er alle steder, og de er et problem. Så det skal vi gøre noget ved. Så vi er nødt til at tage de spawner ned, der er herinde, men der er nogle forskellige måder at gøre det på. Jeg har fundet ud af, at hvis vi tager noget, der hedder en Drop of Evil, den her, sådan, så kan vi, så vi kan bare gå ned igennem her jo. Jeg tror, vi skal fjerne det her rum her. Så lad os prøve at gå her. Ja, okay. Så altså, vi skal have stoppet det hernede. Så lad os se, om vi kan komme der ned. Ja, væk med dig. Gå nu ned og dø dernede. Sådan. Hvis du tager en Drop of Evil og højreklikker på en spawner, boop, så bliver den til noget, der hedder en Refurbished Spawner. Det her, der, vi har nogle Skeleton Spawners herinde og en Enderman Spawner. Så hvis vi højreklikker på dem alle sammen, sådan, så forsvinder de, så falder de bare derned, og så kan vi lige gå ned og hente dem dernede. Så kan vi også godt tage det her ned, sådan. Og det her rum her, det tror jeg nok, det får vi nok heller ikke ret meget brug for, sådan lige forløbig. Så lige ud herfra, au, sådan. Så nu har vi samlet de her op, og nu hedder de Disturbed Mob Spawners. De fungerer stadigvæk ligesom en vanilla mob spawner, men de fungerer på en lidt anden måde, så hvis vi tager en af dem og sætter dem, så kan vi højreklikke på den, og så kan vi se, hvad der er herinde i. Hvad det var, da vi højreklikkede på den med en Drop of Evil. Og det her, det var en skeleton spawner. Så den vil stadigvæk spawne her. Hvis der er mørkt nok, så vil den spawne. Så hvis vi prøver at tage den her med, og vi løber ned hernede. Jeg har et område hernede. Jeg testede det lige før. Så hvis vi lige prøver at gøre det mørkt hernede. Sådan. Vi kan lige tænde vores night vision. Og så vi sætter den der. Hvad var det der for en? Det var en skeleton spawner. Og der er mørkt hernede nu, hvis jeg slukker igen. Vi kan lige prøve at gøre det lidt mere mørkt. Jeg får lidt nogle lag spikes nogle gange. Kom nu, sådan. Den her flight mechanic ting her, jeg har. Den her cloud pet. Det er okay, at jeg kan flyve, men den er ikke perfekt på nogen måde. Jeg skal også lige have den der væk. Sådan. Så tænder vi night vision igen. Så nu er det mørkt herinde. Og det her, det er også en skeleton spawner. Man kan desværre ikke se på dem, når du har dem her, hvad det er. Så vi skal lige prøve at se, om vi kan finde den, der var. Det var også skeleton. Der var... hallo. Okay. De kommer så ud og er lidt stærkere end normale spawner, fordi at det er ligesom Drop of Evil, vi har brugt til at lave de her spawner med. Så de får samme effekt, som hvis det er, hvis de er spawnet på det der, der hedder Cursed Earth. Og I kan se, de fungerer ganske glimrende her. Det kan godt være, at vi skal samle dem op igen i virkeligheden, inden det her, det går helt galt. Ja, hvad for en var det, der var Enderman? Det er den der. Så lad os lige samle de andre op. Hjælp! Det går helt galt for mit hold, det her. Lige samle dem her op. Jeg må også hellere lige spise. Og så skal vi... Jeg kan ikke engang se dem, så hurtigt er de. Sådan. Er der en der hen også? Jeg tror, der er en der hen også. Sådan der. Okay. Så alle de her, det er skeletspawner. Jeg tager lige det her igen, sætter noget lys. Så skal vi lige møde ham her også, for ellers så har vi jo samme problem igen. I kan se, hvor hurtigt de er. Så ja, spis igen. Så det er en måde, du kan flytte mobspawneren. En anden ting, der er super godt ved det her, det er, at det er ikke nu nødvendigt for den her spawner, at jeg er inden for rækkevidde. Så selvom jeg er længere end 16 blokke væk, så vil den stadigvæk spawne mobs. Hvilket også er super fedt jo. Så jeg vil lige lægge de her væk, så vi har alle de her spawner herinde. Men alle dem herinde, det er skeletspawner. Så jeg tror lige, vi rydder op i mit inventory.
Og så skal vi prøve at finde ud af, hvad vi gør med de her, og hvordan vi kan bruge dem på en anderledes måde, end den vanilla måde, jeg havde sat dem op på her. Jeg vidste ikke, man kunne gøre det her, før jeg så det i en video. Så vi kan også lige lukke det her igen. Vi får ikke brug for det her hul lige sådan. Okay, jeg fikser lige det her, og så er jeg tilbage om 2 sekunder. Så jeg har ryddet det op her. Jeg har puttet de her Restored Mob Spawners herind, og så har jeg lagt et item foran, så jeg kan huske, hvad der er bagefter. Så en knogle er Skeleton Spawners, og en Ender Pearl er en Enderman Spawner. Så jeg vil lave, I kan huske, vi lavede den her Exchanger her på et tidspunkt, som har durability, og der var nogen, der nævnte, at i den her Exchanger mod her, der er også nogen, der kører på strøm LV, MV, og det er Low og Medium og High Voltage Exchangers. Og jeg vil prøve at lave en af dem her. Og nogle af de her ting her, det er jo nemt nok kobber, det er bare kobber, som du hammer med en hammer her. Men jeg kom frem til, at jeg skulle bruge creosote oil herinde. Så jeg smed lige sådan en coke oven op her, det har I set mig lave mange gange, det er meget nemt at lave. Så vi skal lave det her, nej hvad var det, den her, og jeg har lavet de andre ting her, LV capacitor, det er bare noget, de her ting, I kan se her, treated wood og noget, nogle ingots, men den her i midten her, den krævede simpelthen en creosote oil bucket. Så det har jeg fået lavet, og den har stået og kørt. Og jeg fandt ud af, at jeg kunne bare sætte en fluid pipe på, og så putte det ned i en tank hernede. Så slap jeg for at skulle tage det ud en spand ad gangen herindefra. Så lad os se, nu har vi den her, og så burde vi måske kunne lave den her nu. Yes. Og hvordan giver vi så den strøm? Kan jeg smide den ind i den her? Det kan vi. Ej, hvor fedt. Okay. Så hvis jeg vil lave for eksempel hernede, kan jeg så tage den og sige der, og så, hvordan var det M? Nej, hvad er det M? Nå, det er den der. Hvordan, der var en eller anden knap, jeg kunne trykke på for at skifte period, punktum, nej, det er waypoint, komma, ah, okay, komma, sådan. Så lad os lige sætte den på 3x3. Ja, se, så kan vi bruge den her på den her måde. Ikke at jeg skulle bruge den lige nu, men jeg vil bare lige vise jer, hvordan man laver dem, og at man kan lave en, der kører på strøm, sådan der. Og det er jo fedt nok, og så får vi de her ting ind i inventoryet. Og når den løber tør for strøm, I kan se, den har 96.500 ud af 100.000 RF, så smider vi den bare i heroppe igen, og så kan vi lade den op. Så slipper man for at skal gå og reparere den hele tiden. Så det er rigtig fedt. Og det var derfor, jeg satte den der creosote, den der coke oven op for at lave det her creosote oil. Vi kan sikkert også bruge det til andre ting, men jeg skulle bruge den til at lave den her exchange her, så behøves vi ikke rende rundt med den der. Vi kan jo reparere den der ved at bruge vores pet, der, hvor vi kan force feed den ting. Men det her, det strøm, det er nok bedre at bruge. Så jeg ser, jeg har skrevet nogle ting ned her. RF exchange, det er den der. Så skal vi, når jeg vil sætte den her nye spawner op, så I så, hvor hurtigt de var, så jeg vil ikke slå dem ihjel selv. Så det, jeg vil gøre, det er, at jeg vil lave en sådan en mob. Er det en crusher? Var det ikke sådan en her, jeg mener, jeg skulle bruge? Jeps. Og der skal vi bruge plastik for at lave den. De andre ting her, dem har vi. Det er bare jern og guld og ja, det her, det har vi allerede. Men plastik, det får vi ved hjælp af noget, der hedder dry rubber. Og det får vi fra tiny rubber. Og det får vi fra den her latex processing unit her. Så den skal vi lave. Lad os prøve at se, hvordan man laver den latex processing unit, den her. Har vi alle de her ting? Det har vi ikke. Hvad er det her? Det er furnaces, det kan vi i hvert fald sagtens lave. Og det der, det er bare et iron gear, det kan vi også godt lave. Og så har vi den. Ups, den smed jeg på gulvet, fordi jeg er en klovn. Og vi kan prøve at sætte den et eller andet sted her. Vi kan prøve at sætte den herover. Sådan, og så højreklik på den der, får den så strøm. Det gør den ikke. Den kunne ikke nå. Så skal vi have en af de der hvad de hedder, wireless. Jeg har en mere her, en to mere faktisk. Okay, så kan vi sætte den på herop og højrekig, og så får den, nu får den strøm. Okay, det man så gør, det er, at vi tager træ, og så stiller vi det her foran, og nu arbejder den her så inde. I kan se herinde, der kommer, og hvor kommer den, skal den også have vand? Shoot, skal jeg give den vand også? Prøv lige at vente. Har jeg ikke en spand med vand? Jo, lad os prøve at tage en af dem. Og give den vand. Sådan. Det kan vi også automatisere. Nu har den vand, og så skulle den gerne begynde at lave høste af det der træ, og lave det om til latex herinde.
Jeg ved ikke, hvorfor det ikke kommer herind endnu. Det kan være, det tager lidt tid. Kan man speed dem op på en eller anden måde? Energy item, water tank. Jeg ved ikke, hvad det her nede det betyder. Må se, industrial for going. Og den har ikke fået noget endnu. Jeg ved ikke, hvordan jeg får den til at tage det der. Det havde jeg fundet ud af på et tidspunkt. Det har den ikke taget endnu. Det vil jeg lige finde ud af. 2 sekunder. Jeg tror, jeg har dummet mig. Vi skal bruge den her tree fluid extractor, er jeg ret sikker på. Så hvis jeg nu laver dem. Den der, den skal slet ikke være derovre. Væk med dig. Jeg tror, vi skal bruge den her i stedet for. Sådan. Jeg tror, jeg har husket forkert. Jeg tror, den der, det ser, og vi... tree fluid extractor. Skal den have et redstone signal? Jeg har gjort det her før. Jeg ved ikke, hvorfor den ikke gør noget. Jeg tror ikke, den skal have strøm, faktisk. Skal den have vand? Det går den her, fordi det herinde, det skulle være fluid latex. Okay. Jeg ved ikke, hvad jeg gør forkert her. Prøv lige at vende den der forkert. Har jeg en wrench af en eller anden art? Har jeg ikke lavet... Jeg har lavet en hammer. Crescent hammer. Der er en wrench her. Jeg ved ikke, om jeg kan bruge den. Det kan være, at den der vender forkert. Okay. Nej, okay. Det kan være, at jeg skal bruge den der hammer. Vi skal søge efter den herover. Den der... Nej, det er en copper. Nej, det var crescent hammer. Okay. Det er den, jeg plejer at bruge. Jeg ved ikke, kasser. Okay. Så vi skal have den der side forrest, og så skal vi have sådan der. Aha, så får vi fluid latex, okay? Og vi skal ikke bruge det her, jeg er ret sikker på, fordi de her, de kører uden strøm. De skal ikke bruge strøm, de her maskiner. Så skal vi så tage det der fluid latex ud derfra og putte ind i den her maskine her. Fluid latex, det skal vi nok skubbe ud. Latex tank, den der, kan vi skubbe ud til left eller op. Fluid containers, det ved jeg ikke hvad. Så skal vi nok bruge de der fluids tingeling. Fluid, og jeg tror nok man skal bruge, jeg ved ikke om vi skal bruge de der. Lad os prøve at se, extract og insert. Okay, skal vi så sige always active? Aha, så putter den det derovre i nu. Okay, og så hvis vi giver den vand. Jeg beklager, at jeg ikke har researchet det her på forhånd. Nogle gange så synes jeg, det er sjovt, at vi... ribfakler. Nogle gange så synes jeg, det er sjovt at finde ud af de her ting sammen. Altså prøve sig frem og se, hvad der sker. Så lad os prøve at putte vand der ind i nu. Sådan. Og så går den i gang med at process, og så får vi de her tiny rubber, dry rubber. Dem kan vi så bruge, 9 af dem laver en lidt større, og dem kan vi så bruge og smelte, og så får vi de her plastik her. Så det kan være, at vi skal lave et eller andet setup, hvor vi får lavet meget af det her. Se, fordi vi skal sørge for, at den altid får vand. Så jeg tror, jeg vil tage det ned igen. Jeg vil bare lige se, om jeg kunne få det til at fungere, og det kunne vi godt. Hov, det var ikke så godt. Ej, det går helt galt for mit hold lige nu. Sådan, og vi kan også godt tage den der ned. Måske. Nis. Det er min tools alt for kraftig. Det er fordi, jeg har haste 3 herovre, fordi min nutrition er god. Jeg går hele tiden og skifter. Lige nu har jeg lige skiftet til at spise steak her. Så det kan være, at vi skal finde et sted at sætte den op. Vi burde have et eller andet rum, hvor vi sætter alle de her maskiner op og sådan noget. Fordi der er så mange midlertidige maskiner, og ja, hvor skal vi sætte det op henne? Fordi vi skal også kunne grave ned igennem gulvet. Hernede har jeg fjernet det her XP, hvor vi havde monsteren, der faldt ned. Og spikes og alle de her ting. Så det kan være, at vi kan prøve at sætte den op hernede midlertidigt. Jeg vil lige prøve at råde lidt med det. Jeg har lavet 4 af dem her. Fordi jeg tænker, hvis vi nu gør sådan her. Jeg vender dem forkert. De skal pege ind mod midten åbenbart, tror jeg. Så hvis vi gør sådan her. Så tror jeg, det er rigtigt. Sådan. Og så vi putter et træ derind. Ja, se, det begynder øjeblikkeligt at gå i stykker, og de her, de begynder at samle latex. Så kan vi tage latexen ud fra alle de her maskiner og putte over i den her processing unit med dem her, håber jeg på. Så hvis vi nu gør sådan her. Boop, boop,
Boop, og så vi lige forbinder dem hen over der. Det duer nok ikke, fordi så vi skal kunne placere noget her. Så lad os gøre det på sådan her, i stedet for måske. Eller vi kan måske... Altså, vi skal have det ned i den der, og derover. Ja, lad os prøve på at gøre sådan her. Okay, og så tage dem extract fra alle dem her og insert i den herover. Vi kan lige sætte sådan en her op. Sådan, så får den strøm. Og så skal vi lave en aqueous accumulator. Herop. Det er en maskine, som genererer vand, hvis du giver den vand, hvis det giver mening. Aqueous accumulator, den er... Det er den der. Kan vi lave den? Det kan vi ikke, fordi vi mangler en device frame. Hvad? Device frame, det siger mig ingenting. Nå, det gør ikke noget. Den er hurtig at lave. Sådan. Og så skal vi have en af de her. Og så kan vi tage den her. Okay, og så skal vi så have water. Så kan vi lige tage et par stykker af dem med. Wee. Og den her, den skulle have vand. Så vi kan sætte den her, for eksempel. Så sætter vi vand der. Og der. Og så sætter vi den her aqueous accumulator i midten. Skal den have strøm? Det skal den ikke. Nu begynder den at generere vand. Så kan vi så tage vand fra den. Og det kan vi så putte ind i siden der, måske. Så hvorfor forbinder den ikke? Det er fordi, der er vand i den der. Så vi skal lige tage den der væk. Når der er vand i, så kan den ikke finde ud af det. Sådan. Okay, og den pumper selv vand herind. Det gør den. Godt. Og hvis vi så siger insert til den her. Vi skal ikke extract, vi skal bare insert. Jeg tror ikke, det der er nødvendigt. Så always der. Fjern den der. Fjern den der. Skyld. Sådan. Nu skal vi så have... Nu har den ikke mere... Der er ikke mere træ derinde. Den har brugt det hele. Og den her, den har fået det der latex herover. Så laver den dem her, og den får vand hele tiden fra den der aqueous accumulator. Hvis vi så tager et af de her træer. En af dem herop. Vi skal have en mechanical user Mac. Jeg har en mechanical user her. Sådan. Og hvis vi så tager en... Hvad kan vi bruge? Vi skal have et eller andet, der giver den træ. Kan vi tage en basic drawer måske? Og så en item conduit. Og så kan vi tage noget træ. Det er sådan set ligegyldigt. Vi tager bare noget af det her. Hup. Så tror jeg nok, vi bare kan sætte en mechanical user ovenpå her. Hvis vi nu sætter et stykke træ der, og hvis vi sætter en mechanical user, kan jeg så dreje den, så den peger nedad? Det kan jeg ikke. Hvordan får jeg den til at pege nedad? Prøv at vi skal lige have noget plads her. Gå lige væk. Sten. Loft. Sådan. Jeg skal lige have den der mechanical user tilbage. Hvordan får jeg den til at pege nedad? Nej, det var ikke det, jeg ville. Kan vi sætte den... Hvad? Jeg støder ind i et eller andet. Sådan. Kan jeg så sætte den der? Nej, så peger den opad. Okay, så vi skal have den til at pege nedad, fordi hvis jeg nu smider det her herind, og jeg siger place block, se, så sætter den sin blok ovenover. Og det er det, den bliver ved med at gøre. Okay, så det skal vi have, så have den til at gøre nedad i stedet for. Så hvis nu tager den der væk, og så vi lige går lidt ned her. Og så skal vi også lige kunne komme ud. Sådan. Og vi sætter en blok... Det går helt galt for mit hold lige nu. Sådan. Den skal sidde deroppe af, okay? Der er sikkert en måde at gøre det her, som jeg ikke kender til. Det er jo, det skulle ikke være noget nyt. Okay, den skal faktisk en længere ned. Okay. What? Der er et eller andet, der driller her. Sådan. Mechanical user, der peger nedad. Okay. Og så giver vi den træ. Der. Og så siger vi place block. Sådan.
Og så bliver det placeret hernede. Okay, så kan vi fylde det her igen. Det skal vi ikke bruge længere. Og så kan vi så pumpe træ ind i den der mechanical user. Men nu burde de her simpelthen stå og generere latex, som bliver puttet over i den her. Som så arbejder det, og den får vand derfra. Og så kan vi tage dem her ud. Og så kan vi craft dem, mener jeg. Sådan. Så får vi to af dem her, og der kan vi så gå home. Og så kan vi, vi kan bare smide den ind i den her. Hvis vi lige sætter den til, at den må gerne smelte det. Sådan. Og så får vi nemlig det her. Og det var det, vi skulle bruge til at lave en mob crusher. Den her. Yes, så det har vi faktisk nok til nu. Jeg vil lige rydde op i mit inventory, og så vil jeg lige se, om jeg kan få den der til at køre lidt bedre. Jeg er tilbage om 2 sekunder. Okay, så har jeg fået lavet lidt flere ting. Vi fik det der plastik, så nu kan vi lave den her mob crusher. Den skal bruge strøm. Og så tror jeg også, vi skal bruge en drum, fordi jeg tror nok, den genererer en eller anden form for væske også. Så hvis nu lige laver en af de her drums her, og så skal vi bruge 2 af dem der. Og så tror jeg, vi kan lave sådan en her. Kan vi opgradere den? Vi kan opgradere den på den der måde. Så kan der være meget mere i den. Okay, og det kan jeg ikke gøre. Hvorfor? Lad os prøve at se. Kan jeg lave den der? Det kan jeg ikke, fordi jeg mangler de der gold plates. Det kan vi hurtigt fikse. 2 af dem. Og sådan. Og jeg tror, der kan være 65.000 spande i den der. Og i den anden kan der være 250.000, tror jeg nok. Hernede har jeg lige gravet et 9x9 rum ud, der er 5 høj. Og så tænker jeg, at vi kan prøve at sætte den her mob crusher. Hvis vi nu sætter den der, så peger den her vej. Yes. Og så burde den slå alting ihjel, der er herinde. Okay. Og den skal have strøm, så vi sætter kagen. Ikke bare bruge den, den kan ikke nå derover. Okay, hvad nu hvis jeg flytter den? Nu tog jeg godt nok en ekstra med. Pokker os. Den her hakke her. Okay, hvis vi nu sætter den her. Okay, det kunne den godt. Sådan. Yay. Så får den der også strøm nu. Den her. Okay. Den laver essence, det er rigtigt. Så hvis vi nu sætter en essence tynde, vi kan sætte den her for eksempel. Og så kan vi lige lukke her igen. Og hvordan gør den? Jeg tror bare, den myrder, når der kommer nogle mobs foran den. Nu skal jeg nok være lidt forsigtig. Jeg tror også, den vil myrde mig. Den skal nok have en range upgrade. Show working areas. Ja, den rækker kun én. Så den skal have en eller anden form for range upgrade. Hvor er den fra? Den er fra industrial for going. Indust range. Og jeg tror, vi skal have 3. Den der range add-on. Plastik. Okay, så lad os prøve at gå home. Jeg mener, jeg lavede noget mere plastik. Jeg putter det vist nok herind. Jeg tror, vi skal have den her. Lad os prøve at putte den i og se, hvad der sker. Så hvis jeg nu putter den i, kan jeg så bare shift-click og jeg kan nøje derop. Og nu ser det ud som om... Ja, se, nu passer den helt over hjørnerne derover. Godt nok. Kan jeg så kan jeg slukke den på en eller anden måde? Jeg skal lige have det lige, hva'? Fordi jeg vil godt lige have, at jeg kan slukke den, så jeg kan gå ind i rummet, uden at jeg bliver spist af den. Fordi jeg tror, den er ligeglad med, hvem den spiser. Om det er mig, eller om det er, om det er andre. Så hvis vi nu... Der, måske. Og så vi kan sætte lige der. Kan vi så sige, at den skal være... Active on redstone signal. Okay, så kan vi lige slå den der fra. Så nu burde den ikke være aktiv. Nej, og jeg tror, hvis jeg nu... Tænder for den og går derind... Gør den så... Den gør ikke skade på mig, eller hvad? Men det kan være, den kun gør skade på mobs. Okay, så lad os prøve at se, hvis vi finder midten. Hvor er midten hen? Er det der? Det er vist nok der omkring. Og så vi sætter den her op. Okay, og der burde være mørkt herinde. Prøv lige at slukke mit night vision. Det er der også. Okay, og det her, det er... det er Enderman-tingen. Vi kan faktisk putte speed upgrades ind i den. Og jeg har lavet nogen... Speed upgrades, fordi den kører nemlig på, hvad hedder det? Det kører på det her GP power, som I nok kan huske. Så hvis jeg nu putter, se der er en derinde, hvorfor myrder den ikke ham? Har jeg slukket for den? Sådan, okay. Så myrdede den ham.
Okay, og hvis jeg så smider dem der derind, så bruger den mere GP power. I kan se der 75 eller 15-76 dernede, hvor meget den bruger power drain. Så hvis jeg tager dem her ud, så bruger den ikke noget grid power, men når jeg putter den ind i, så bruger den 4,38. Sådan læser jeg det. Jeg ved ikke, om det er rigtigt. Okay, så vi kan gå ud nu. Hvad sker der så med ting, der ryger herind? Okay, dem kan vi så tage ud. Kan vi tage et fluid? Så jeg har det der, og så har jeg det her. Og så har vi også, vi kan tage en af dem her. Okay, kan jeg så sætte en af dem? Vi kan godt tage den der væk, tror jeg. Der, og så mener jeg nemlig, at vi kan bruge de her sammen. Så hvis vi tager den der item conduit. Vi burde ikke få så mange forskellige items derinde. Hvorfor stoppede den nu? Hvorfor myrder den dem ikke? Nå, det er fordi, jeg har sat den der always active. Sådan. Det var fordi, jeg fjernede håndtaget jo. De er en klovn. Så hvis vi siger extract på den her, og så hvis vi siger insert på den her. Sådan. Ja, så de items, vi får herinde i, de ryger over i den her nu. Så kan vi samle enderpearls og alt det der. Så kan vi upgrade den der. Og så mener jeg, at jeg kan tage en fluid conduit og sætte på os her. Nej. Der. Så kan vi lige fjerne den der. Og så burde vi kunne sige... så skal vi over på fluid herovre, og så siger vi extract always active, og så insert på den her. Og så i den her, der får vi essence. Og essence skal vi bruge til nogle forskellige maskiner. Så nu vil den her kontinuerligt spawn enderman. Og vi vil få alle de her ting herinde. Så hvis vi nu går, hvis vi går home, og så laver vi en drawer. Upgrades. Vi skal have en, vi skal i hvert fald have en void upgrade. Sådan så når den er fuld, så laver den ikke mere. Og så skal vi have en af dem her. Vi skal have nogle flere emeralds. Okay, så hvis vi tager nogle diamanter. Det kan I nok huske, vi har gjort det her. Så vi gør sådan her. Og så tager vi fill frem her. Vi skal også på et tidspunkt automatisere nogle af de her emeralds her. Men nu gør vi lige sådan her. Sådan. Okay, og så smutter vi herned. Puh. Og så i den her kan vi shift højre klik. Og så kan vi sige, at nu vil det gøre 32 gange så meget derinde. Så der kan være 512 af hvert item i de her. Så når vi nu putter den her ind, så er det 512 gange 32. Og hvis der er mere end det, så smider den resten ud. Den voider det, sådan her, ikke? Og så kan vi lukke den her. Jeg kan lige slukke mit night vision. Sådan. Og så kan vi lukke den til. Og nu vil de så bare gøre deres ting derinde. Kan vi egentlig lave en muffler? Det kan vi. Hvad skal vi bruge? Vi skal bruge en notebook og en wool. Okay. Wool, det har vi i hvert fald. Så vi skal lave en noteblok og en wool, og den tager sikkert bare en eller anden, yes. Soundmuffler, det soundmufflerne gør, det er, at den finder lyde i nærheden, og så gør den stille. Så hvis vi sætter den der, så burde vi ikke kunne høre de der endermandskrig hele tiden. Og så vil den her bare stå og arbejde lige så stille. Og det fluid, den får, det putter den herover i. Og de items, vi får, det putter den herover i. Se, nu er det ikke helt så højt. Så det var i hvert fald lige en måde at automatisere enderpearls og essence. Så det var det for i dag. Jeg vil smutte igen. Mange tak, fordi du kiggede med. Jeg håber, du kunne lide videoen. Hvis du kunne, så ved du, hvad du kan gøre. Og så ses vi alle sammen næste gang. Pas på dig selv. Hej hej.